Hvorfor bruge hånddukker i det pædagogiske arbejde? Mange ting er nemmere at udtrykke igennem et skuespil end i virkeligheden, og dermed kan mange problemer og udfordringer og lignende komme til overfladen, når man har med hånddukken at gøre. Derudover er det nogle gange nemmere for barnet at forstå sociale færdigheder og udviklingen af disse, hvis de ser det igennem, hvad dukken gør. Så sådan noget med at vente på tur og empati for hinanden, og det der med at hjælpe hinanden, det kan nogle gange være nemmere at forklare igennem en hånddukke. Hånddukker er gode at bruge, da børnene kan sætte sig ind i den sted og skabe en slags afstand til deres egne problemer eller følelser, og derved sætte ord på det ved at bruge dukken og overføre deres tanker og følelser over på dukken. Så kan de på den måde måske bedre udtrykke sig. Og ved brug af hånddukker, så udvikler man også og udfordrer deres fantasi og kreativitet. De mener, en dukke den kan alt og være alt. Hånddukker er gode at bruge, da børnene kan sætte sig ind i den sted og skabe en slags afstand til deres egne problemer eller følelser, og derved sætte ord på det ved at bruge dukken og overføre deres tanker og følelser over på dukken. Så kan de på den måde måske bedre udtrykke sig. Og ved brug af hånddukker, så udvikler man også og udfordrer deres fantasi og kreativitet. De mener, en dukke den kan alt og være alt.